Hej, jeg hedder Oliver Sali, og jeg har skrevet de her bøger om pølse. De er inspireret af min egen rolle som far, og mine problemer med nogle gange at være helt tydelig i opdragelsen i forhold til min datter, så er jeg nogle gange tydet til nogle historier i stedet for om en pige, som bliver kaldt pølse af sin far, som minder lidt om mig, og pølse minder måske lidt om min datter, og de historier har så handlet om de problematikker, vi så har haft, for eksempel hvis man nu rigtig gerne vil spise en masse slik og ikke har lyst til at spise aftensmad, ja, så kunne jeg fortælle en historie om en pige, der havde pølse, som havde lidt det samme problem. Eller måske, hvis man nu har en far, der er pinlig, men det ikke har specielt meget med mig at gøre, men alligevel har jeg skrevet en historie om det, ja, så kan man måske fortælle en historie om, at der var også findes en pige, der hedder pølse, som har en far, der er meget pinlig. Så har man problemer med for meget slik og for lidt aftensmad, jamen, så kunne man måske læse pølse vil ikke spise aftensmad, eller har man en far, der er pinlig, jamen så kan man måske få gavn af at læse pølse vil ikke have, at far er pinlig. Den er i boghandlen lige nu. Køb den, eller køb den begge to. Det er dobbelt så godt.